Den store jernbanelov fra 1908 gav mulighed for en bane fra Køge til Kværkeby eller Ringsted, og det blev Ringsted, der blev valgt, og banen åbnede i 1917. Banen havde en længde på 33 km, og der var ikke mindre end 31 holdesteder på strækningen, da der var flest. Sidst i 20'erne blev oprettet adskillige trinbrætter for at forøge indtægterne, ja nærmest ved enhver krydsende vej. Nogle blev nedlagt, men mange fortsatte som trinbrætter. Til brug for driften anskaffedes to nye lokomotiver og et brugt DSB-maskine. Hertil tre personvogne, en post- og rejsegodsvogn, to stykgodsvogne samt 22 godsvogne. Østervang station øst for Gørslev i retten ved Volderslev. Bortset fra Ørslev, der var banens største mellemstation og var specielt udstyret, havde de øvrige seks mellemstationer holdpladserne Yderholm og Havbyrd 115 meter lange krydsningsspor. Otsestrup, trinbræt ved hovedgården af samme navn. Gårdens ejer opsatte et betonlæskur. Der har i tidens løb været gjort mange tiltag for at billiggøre driften eller forøge trafikken. Personalreduktioner, lønnedgang, arbejdsomlægninger og lukning af mindre benyttede stationer. Indførelsen af motordriften i 20'erne gav store besparelser. Havbyrd holdplads med perron og ventesalsbygning. En solokørende motorvogn klarede de fleste afgange i de kommende år, og kun sjældent medfølges en perronsvogn. Godstrafikken var jævn og uden større svingninger og omkring 15.000 tons gods de sidste år. Ringsted var en ret god kunde for banen. Flere forretningsdrivende og industrivirksomheder har brugt den til transport til og fra Køge Havn. Kul til Ringsted Gasværk var blandt banens bedste transporter. Allerede i 1925 begyndte banen at give underskud, og man lejede Trianglens forsøgsmotorvogn, og banen var blandt de første privatbaner, der gik over til motorvogne. De kunne køre turen på en time, og var langt billigere i drift end damplokomotiverne, og turen blev næsten en halv time kortere. Banens stamdrift ophørte allerede i 1937. Banen var så glad for Triangel motorvognen, at banen var blandt de sidste, der anskaffede en skinnebus. I 1957 købte man dog en brugt Scandia skinnebus, og den kom straks til at køre 2/3 af banens togkilometer.
Fra Nyvang trinbræt og længere mod vest gik de fleste rejser til Ringsted. Øst for Nyvang kørte passeren til Køge, så banen var en typisk oplandsbane for begge købstæder. Kun få passere rejste hele strækningen mellem de to købstæder eller videre af andre baner. Yderholm holdplads med perron og ventesalsbygning med stor udflugtstrafik til Yderholm Kro. I nedlæggelsesåret 1963 kørte 7 togpar på hverdag og 6 om søndagen. Og der var gennemsnitligt ca. 15 passager per afgang. Det var en rigtig beslutning at nedlægge banen i 1963. 65.000 passagerer og 15.000 tons gods årligt var ikke rimelig grundlag for at drive en jernbane. Banen havde desuden et rimelig bedaget materielpark ved nedlæggelsen, ligesom strækningssporet aldrig var blevet udskiftet. Oprindeligt benyttede banen Køge DSB-station, og DSB ordnede billetsalg, rejsegods og pakker. Banens ledelse fandt, at betalingen til DSB var blevet en økonomisk belastning, og 1934 opførte man sin egen lille stationsbygning med administration og en mindre ventesal for banens rejsende for enden af sporet. DHK havde den 18. november 1962 afskedstur med ØSJS nr. 7 på banen. Lokomotivet havde tidligere kørt på banen i det banen i 1952 havde lånt lokomotivet til at køre mange særtog dette år. Lokomotivet har her fuldstop ved Køge Ås. Det var snevinter 1962-63, og man kæmpede med sneen. I februar 63 kørte motorvognen M1 fast i en snedrive ved Farenbløse, og skinnebussen her er formodentlig også fastkørt. Banen fik i 1957 driftsfællesskab med Østjyllandske Jernbaneselskab, og deres maskiner var trækkraft på mange godstog de sidste år. Banen var nær blevet nedlagt i utide, da en kraftig brand ødelagde remise og værkstedsbygningen i Køge i januar 1963. De tre motorvogne blev totalt ødelagt, men skinnebussen blev reddet. Banen blev nedlagt 31. marts 1963.